alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi simpelthen lave sådan en room tour video, så lad os bare komme i gang. Så nu er vi simpelthen klar. Jeg tænker bare, det bliver ikke en særlig lang video det her, fordi jeg er måske ikke lige det største værelse, men lad os bare komme i gang. Så venner, det her er simpelthen mit værelse. Jeg tænker bare, vi starter herovre sengen. Yes, det gør vi. Herover er det her, jeg sover. En mega nice seng. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. En eller anden model. Ja, bla. Kedelig. Købt i IKEA. Mega nice. Så der er det franske flag her. Jeg byttede det med en fransker. En fra Frankrig. Når jeg var ude til Danmark og Frankrig i parken. Og det er simpelthen mit vindue her. Mega nice. En lille iPad dernede. Og herover der er mit skrivebord simpelthen. En beatbox højttaler. Lad os se om den overhovedet stadig virker. Ja, det gør den. Ja, så altså, en skærm. Nogle Yeezys. Yes. Og det her bord er også købt i IKEA. En lampe. Også købt i IKEA. Den der købte vi bare på nettet. Her der sidder jeg bare og chiller. En lille chill stol bare. En reol herover, hvor jeg så opbevarer mit tøj, hvis man kan se sådan. Ja, der er rimelig rodet. Som I kan se. Droner, bøger, pokaler, alt sådan noget. Apple Watch. Skal jeg snart sælge. Mit skema. Og min taske herovre, og den der er også købt i IKEA, hvis jeg ikke fik sagt det. Og så har vi simpelthen en til stor reol her. Mega nice. Virkelig glad for den. Den er simpelthen også købt i IKEA. Og hvad fanden? Det skal I ikke tage af. En fjernstyret det er også herovre og der. Og droner og nogle ja. Og så er der også bærbart dernede, som I kan se. Og jeg tænker lige at give det til jer i en fuld vinkel. Jeg fik ikke sagt. Dernede, der så jeg bare chiller, hvis jeg keder mig. Der sidder jeg og spiller PlayStation og sådan noget. Så I får lige for en stor fuld vinkel hernede. Den nice reol der, købt i IKEA. Nå jo, den der er også købt i IKEA. Det er min skrivebord også. Mit vindue. Sengen. Og ja. Og et billede, som jeg har arvet efter mine forældre, tror jeg nok. Farfar eller noget af den stil. Ja. Men ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Og husk at like, subscribe og gå ind og abonner og like på Vilas Østergaard. Det sagde jeg i sidste video. Ellers så vil jeg bare sige like, subscribe. Så ses vi bare i næste video.